Jeg vil ikke glemme den her. Helt tydeligt. Lad være med, jeg ser jo sovsen der. Hvad så? Hvad er det, Bjarne? Jeg har en dyne. Kom det med min cap. Hvad så? Se her. Dyne. Der er mange håndklæder, bare giv dem. Håndklæder. Kom nu med håndklæder. Pizza. Hvor er pizzaen? Den kommer ikke. Sagde ham mere. Ja. Fucking perker, mand! Styr lige den der tape der. Det er ham der. Hvad er den tape? Hvor er der sæbe, mand? Lad os lige se på sæbe. Fix lige tape. Det kan være... Sødt. Jeg ved ikke, hvad sker der, hvis jeg hiver i den her? Du gør det ikke. Så fucker jeg den liv, mand. Kan du være sjov? Ja, det var 100 kroner. Gør det nu.